det nu, hvor vi møder hinanden. Er der ikke langt fra glæde til sorg? Jeg har været nær ved at miste forstanden. Håbede virkeligheden var, at jeg sov. Jeg har ofte tænkt, hvad var det, der skete, dengang det hele kom til et stop? Alt det, som vi gjorde, var det helt forudsete. Der var nok en grund til, vi ikke gav op. Hvis vi nu prøver at finde tilbage til der, hvor vi var, før vi blev for svage. Mon der noget nyt, vi kan opdage? Er det mon muligt og ikke gennemskueligt? Jeg håber den der vi stoppede ved far. Er det så det, som vi gør? Hvis jeg dig nu rører, mon så du tager? Men når alt nu er sagt, jeg vil ikke have en anden, og vi kan selv læge de ondeste sår. At Stukenberg har vel ret. Vi kan se på hinanden og måske glatte hinandens hår. Jeg tror nok, vi havde en drøm. Nu næsten ligesom om at vi kan finde vejen udenom og leve sammen i vor alderdom. Og leve sammen i vor alderdom. Er det så det, som vi gør? Hvis jeg dig nu rører, mon så du tager?